Der skete noget mærkeligt i går. Af Irina Bjørnø. Der skete noget mærkeligt i går. Jeg fik en gave. En bog. En gammel bog fra 1973, udgivet af Holbergsamfundet. En meget akademisk bog. Kvinden, som forærede mig bogen, er selv journalist, akademiker og forfatter. Bogen var uopskåret og var aldrig blevet læst. Denne bog fortæller om en russisk oversættelse af Holbergs mesterværk, Danmarks Riges Historie. Bogen var blevet oversat i 1765 fra tysk og ikke dansk. Oversætteren Jakob Kuselski var ansat inden for militæret ved Katharina den Andens hof. Og bogen indeholder tekster på dansk, russisk, engelsk og latin. Jeg skærer de lidt gulnede tykke blade op med min mands antikke brevåbner og begynder at fordybe mig i en verden af Holberg, Katharina den Anden og historien om, hvorfor den russiske officer Jakob Kuselski havde besluttet sig for at oversætte Holberg til russisk. Jeg sidder nu under fyrretræet, som drysser millioner af usynlige pollenpartikler på mig. Og jeg nyser ufrivilligt. Solen bager, og fuglene prøver at stjæle min opmærksomhed. Maj måned er på sit højeste. Tiden glider afsted, og jeg glemmer, på hvilket sprog jeg læser bogen. På en side står teksten på dansk, på den næste står den på gammel russisk, som jeg også kan læse uden besvær, og notaterne er på engelsk. Men jeg bemærker det ikke, og reflekterer heller ikke mere over, på hvilket sprog der skrives. Jeg danner billeder i mit indre af den gamle russiske historie om magtsyge herskere i kvindeskikkelse, om Katharinas kærlighedskavalkade med flere mænd på én gang, om oplysningstiden, om de første skridt i demokratisk retning og om Holberg. Der skete noget mærkeligt. Det danske sprog begyndte at danne lige så farverige billeder som mit modersmål russisk. Jeg bemærkede ikke forskellen. Det var lige så behageligt og fornøjeligt at læse danske beskrivelser som russiske. Ingen forskel. Og jeg mærkede, at følelsen af kærlighed fyldte mig. Kærlighed til Holberg. Kærlighed til Danmark. Kærlighed til denne bog. Og den kærlighed kom fra det danske sprog. Mærkeligt. Ikke fra mit russiske modersmål, men fra min mands modersmål, dansk. Efter 25 år her i Danmark, følte jeg for første gang kærlighed til noget så uhåndgribeligt som det danske sprog. Min mands modersmål. Han bragte mig her til Danmark. Han lærte mig om den danske kultur og de danske skikke og traditioner. Men kærligheden til sproget kan ikke læres. Den kan kun føles. Og netop den dag følte jeg, at jeg ikke mere kunne skelne, om jeg læste på dansk eller på russisk. Det var lige behageligt og skønt på begge sprog. Den kvinde, som gav mig den magiske bog, var ikke klar over konsekvenserne af sin handling. Hun var socialdemokrat med stort S i mange år, men for nogle år siden skiftede hun til Dansk Folkeparti. Den handling var ikke mærkelig for mig, fordi jeg også skiftede mit sprog, det russiske, ud til først engelsk og senere til dansk. Jeg ændrede min kommunistiske tankegang fra socialistiske og kapitalistiske idéer her i Danmark. Sådan er livet i konstant udvikling. Vi skifter tøj, familier, mænd, uddannelser, arbejder, lande og sprog. Alt er i bevægelse. Men det mærkelige er, at uden kærlighed giver ingen af de forandringer mening. Hvis du skifter job, men ikke bryder dig om det, du laver, så vil du ikke trives.
og du vil ikke blive i stand til at opleve livets lykke. Hvis du skifter land og sprog, men ikke føler, at du elsker dit nye sprog lige så højt som dit modersmål, så vil du ikke trives, og du bliver aldrig et lykkeligt menneske i dine nye omgivelser. Forudsætningen for at forstå livet i et andet land er kærlighed til landets sprog. Ægte kærlighed, som ikke kan oversættes på Google Translate. Det bliver for mekanisk og uden indføling. Jeg er medlem af den landsdækkende forening Modersmålsselskabet og har været medlem i mange år. Men nu forstår jeg endelig, hvad selskabet står for. En kvinde spurgte mig for et stykke tid siden, hvad er egentlig jeres hovedprodukt i Modersmålsselskabet? Er det møder, diskussioner, bøger? Jeg kunne ikke svare hende i første omgang. Nogle gange tager det tid at forstå og at reflektere, og ikke bare at svare hurtigt og politisk korrekt. Det var i januar, hun stillede mig dette spørgsmål, og nu står der mig i kalenderen. Efter 5 måneder har jeg endelig svaret. Vores produkt i Modersmålsselskabet er kærlighed. Kærlighed til det danske sprog. Noget meget mærkeligt og uhåndgribeligt. Kærlighed til sproget. Det danske sprog. Kan det spises? Nej. Kan det veksle til penge? Nej. Kan det undværes? Nej. Uden kærlighed er der ikke trivsel her i Danmark. Lige nu er der mere end 10% af den danske befolkning, som ikke opfatter dansk som deres modersmål, selvom de er født her i landet. Dansk er for dem mere det officielle Danmarks sprog. Sproget i landet. Hvis de har den holdning og ikke elsker at tale og høre det danske sprog som deres modersmål, så vil de nok aldrig komme til at trives her i landet. Måske. Jeg ved det ikke. Nu har et tykt lag af pollen lagt sig på min iPad-skærm, og jeg har besvær med at se teksten og tastaturet. Men min historie er også slut. Næsten slut. I Modersmålsselskabet er der mere end 400 mennesker, som er fælles om én ting. De elsker det danske sprog. Jeg er en af dem, selvom dansk ikke er mit modersmål, men mit kærlighedsmål.